Yes. Jeg har knaldret 6 nu. Jeg ligger helt væk, som om jeg er på sovemedicin. Jeg ligger sådan helt. Helt væk og kigger på den her. Jeg er ude at spise mit julemad. Så jeg tror, jeg må sige forfra på 0. Fordi jeg ligger helt væk og nu skal jeg. Så lad os spise.